Det traditionelle danske smørrebrød har fået en genfødsel og er igen blevet topmoderne. Og så er det også ved at sprede sig til udlandet. Og dermed er der nærmest tale om en slags kultureksport for det højt belagtes historie er danskernes historie. Schønnemann på Hauserplads i København ved frokosttid. De gamle danske smørrebrød har rejst sig fra asken. Jeg har fået et stykke koldrøget laks, som var rigtig lækkert. En ny bog fortæller hele dette stykke Danmarks historie. København bliver en industriby. Arbejderne kan ikke nå hjem til frokost, så de skal have noget hurtigt at spise. Nogle af dem har en madpakke, men andre går ned på de nyopståede værtshuse. Kommer omkring 1850 begynder værtshusene at sælge mad, og det er blandt andet smørbrød, de sælger der. Og så i slutningen af 1800-tallet, der bliver det højt belagte smørbrød opfundet. Schønnemann er det klassiske, men her på Østerbro er en laksemad 2012 under opførelse med brøndkarse emulsion af drænet yoghurt. Åmand er en af dem, der sparker smørbrødet fremad, og han åbner sig en filial i New York. Danmarks gastronomiske sjæl, det er smørbrødet. Altså, Noma er jo fantastisk, men det er nyt nordisk køkken. Det er noget helt andet. Det her, der kommer vi ned i DNA'en. Og derfor kan du så se flere og flere bloggere nu. Jeg følger jo meget med på det her. Du ser folk i Toronto, ser folk i Sydafrika, du ser folk i Asien lave smørbrød. Hyldeblomst, syltede gulerødder og rugbrødskrummer for at få laksen til at knase. Så vidt er det kommet her hos modernisten. Kunder i butikken ja, men hos klassikeren er der fuldt hus på andet hold. Og attraktionen ser ud til at være nærmest oldnordisk. Koksild. Koksild. Det lyder som 1815 for mig. Ja, så det smager pragtfuldt. Hvorefter det turde være nærliggende og tage helt traditionelle efterskyldningsmetoder i brug. Og som endnu en hyldest til det danske smørbrød, der bliver det næste hold af danske frimærker kommet til at bære portrætter af smørbrød med æg og med rullepølse.